synes, det er en rigtig god måde at være sammen til at sådan spille på og hygge med hinanden hernede i klubben. Og ikke sådan med hver deres telefon, men så i stedet for at gøre det sammen. Jeg hedder Frederikke, jeg er 12 år og går i 6. klasse her på skolen. Jeg hedder Gustav, jeg er også 12 år og går i 6. klasse her på skolen. Altså, der er jo nogle spillere, man kan lære noget af. Reactor eller det der 11, noget, der skal man også lære lidt sammen. Jeg spiller på det her i stedet for PlayStation og sådan noget, fordi jeg forstår ikke det der PlayStation, og jeg ved ikke, hvordan man gør. Og så det her, det er bare lidt mere simpelt. Jeg spiller som regel det her, fordi jeg har mange forskellige spil, og man kan spille rigtig mange sammen. Der er nogle spil, man kan spille 6 i, og så er der nogle, man kan spille 4 i, og man kan spille 2 i, så man hele tiden har nogle at spille med. Jeg har måske ikke så mange spil på sin telefon, hvis man bliver sat på nogle sociale medier eller et eller andet. Så kan man spille her sammen med nogle andre spil, som man ikke kender til måske.